hen over, at der er simpelthen nogen, der det værste, de kunne finde på at råbe i køkken over i brugsen, de bor over i buskuddet, selvfølgelig. Det var Grete Vestager. Sådan er vi jo så forskellige. Pik, slik og Toblerone, ja. Nå! Ja, for helvede! Nu er vi dernede. Nu kommer der hele. Nu sagde jeg skrivelejer. Nu får I lov. På en græs? Nej. Nu får I lov til at kigge med ind på værkstedet. Få en lille indblik i, hvordan vi arbejder. Vi ville så gerne have en sang med fra det, der hedder romantikken. Romantismen i Danmark, er nogen? Måske i førtidspensionerede gymnasielærer en af så stedet, der kan rejse sig og komme med. Det må der være. Vi er tilbage. Vi er tilbage i 1830'erne. Vi har påvirket af statsbankerotten i 1813. Vi har tabt flåde til englænderne allerede syg. Det har været en lidt mistrøstelig tid på landet. Og så kommer den der hang til at udtrykke sig på den der pysenyssede fasong med fynske stokroser og bindingsværker i, for det dejligt, hvor alle slipper går tur på volden af krinoline og baljebis. Sådan et nummer. Arbejdet vi faktisk med en tid.